Og er det dig, der skal filme? Ved du det? Er det dig, der skal filme, når du engang spiller? Det kan jeg godt. Fordi vi er ved at løbe tør for batteri, så vi må lige finde ud af, den optager nu. Ja. Ja, du skal bare lige... Det er som sidst. Vi er nu, vi spiller hockey. Jeg var slet ikke klar over, at den var gået i gang. Jeg troede, det var den anden kamp. Vi har jo ikke nogen mulighed for den her. Det er jo bare... Hej, Tinus. Så man må kameraet ikke? Og kampen, ved du det? 9 minutter. Og den her sidste kamp, ved du, hvordan den endte? 6-0, 6-0, tror jeg. Vi kan ikke lade den her. Jeg tror, det var en eller den her. Den er på rød nu. Jeg tror, vi er oppe på 6. That's right. Jeg skal kun så lave det her. Så den her, det var bare til at sætte i kamp. Jeg ved, om den lader, hvis det sidder i kamp. Så godt det. Mellem kampen. Hvis du ser det ud. Ja, det er sådan prøve. Må det ikke, det gør det ikke? Det er bare sådan. Der er ikke stik ned under her, vel? Eller sådan noget? Tilfældigvis, ja. Jeg tror, det nærmeste er lidt. Der er kun et minut tilbage. Vi prøver bag. Det kører bare. Nu skal vi slå de der. Jeg har ikke noget batteri med. Er den løbet tør? Ja. Jeg må prøve at sætte den over i den der.